Jeg er med i Tour de Future 2014, fordi jeg vil være med til at gøre op med det snyd, som gør, at nogle virksomheder kan slippe afsted med ikke at betale skat, når vi godt ved, at der findes mennesker rundt omkring i verden, som er fattige og ved at dø af sult og ikke kan komme i skole. Det er helt grotesk, at der er sådan en situation, som gør, at det er muligt. Og hvis vi ikke handler nu, så forpasser vi muligheden for at afskaffe fattigdom. Vi har prøvet 50 år med udviklingsbistand, det har ikke virket. Det er helt åndssvagt, hvis vi ikke går ind og arbejder med skat, som ligger lige foran os, og som vi kan gøre noget ved både i Danmark og andre steder. Yes. Jeg er med i Tour de Future 2014, fordi at der er en stor ulighed i verden, som er dybt uretfærdig, og der ligger en løsning lige for sig, som nogen har kigget på i nogle år, og vi kigger på nu. Den skal vi kigge på, og det er skat. Skat, som kunne blive betalt af virksomheder i lande, ligesom det bliver betalt i Danmark, og nogle gange heller ikke bliver betalt. Det skal vi gå ind, og det skal vi få dem til at betale. Og for mig er det vigtigt, for jeg føler også mig krænket, når mine medmennesker bliver krænket. Tour de Future 2014 handler om at gå imod ulighed og uretfærdighed, økonomisk ulighed og uretfærdighed. Vi går sammen, fordi at vi vil have andel i de store firmaers overskud og penge for at skabe en bæredygtig finansiering af vores fællesskab, og særligt i udviklingslandene, hvor rigtig mange mennesker hver dag får krænket deres rettigheder til sundhed og uddannelse. Men man kan ikke gøre det alene, og vi er en global bevægelse, og hvis du går med, så er du med en global bevægelse for større lighed. Tour de Future 2014 handler om, at virksomheder skaber en enorm ulighed ved at snyde med skat. Jeg synes, det er utroligt vigtigt, at vi handler lige nu, for det går ud over mig, og det går ud over dig. Det er vigtigt, at vi handler i vores globale fællesskaber, så vi kan lægge et større pres, og vi derved kan få en masse ting ændret, så det går godt for os alle sammen. Tour de Future 2014 sætter fokus på, at der er en stor global ulighed i verden, og det er der blandt andet, fordi der er en masse virksomheder, som gemmer sig i skattely og gemmer alle deres penge til dem selv. Det synes jeg er rigtig uretfærdigt, for det betyder, at der er nogle mennesker, som dør i fattigdom, som man kunne have undgået. Og så derfor synes jeg, at det er vigtigt, at vi alle sammen går sammen om den her sag, fordi så kan vi rykke noget i sidste ende. Jeg er med i Tour de Future 2014, fordi at verden er fyldt med ressourcer, og der er nok til alle, men det er et spørgsmål om fordeling. Og der er nogle multinationale selskaber, som sætter sig på en stor del af de her ressourcer, og det er pisse uretfærdigt. Og det tror jeg på, at vi kan ændre, fordi at vi i fællesskab lige nu har fanget en tendens, hvor folk kan se, at der er en reel løsning for at bekæmpe en uretfærdighed i verden. Så det tror jeg på. Tour de Future 2014 sætter fokus på, at virksomheder skal betale deres skat. Fordi hvis ikke virksomheder betaler deres skat, så bliver fattige mennesker krænket. Det vil vi ikke finde os i, og derfor har vi organiseret og gået med i Tour de Future, fordi vi tror på, at vi kan gøre en forskel. Sikre, at virksomheder betaler deres skat, at alle folk får mulighed for at realisere deres drømme i livet, og kæmper for en mere retfærdig verden. Når jeg cykler med i Tour de Future 2014, så er det fordi uligheden i verden aldrig nogensinde har været større, end den er lige nu. Når vi taler om økonomi, så er det de 10 rigeste mennesker i verden, de er rigere end de 30 fattigste lande i hele verden. Det er en uretfærdighed, som jeg ikke vil være med til, og jeg vil ikke finde mig i, at vi godt ved, at mennesker dør på gaden eller får krænket de rettigheder, som vi alle sammen har vedtaget internationalt, at det er dem, der gælder. Alligevel så handler vi ikke imod dem, har vi i hvert fald ikke gjort. Og det er det, som Tour de Future og hele Action AIDS sammenslutning kan være med til at ændre på, ved at vi råber op og gør vores stemme uundværlig på den globale scene, fordi den her kamp, den skal også kæmpes internationalt, fordi det er nogle internationale strukturer, der skal ændres. Så derfor så bliver jeg med. Ja. En gruppe store firmaer i hele verden ødelægger det for alle andre ved at placere deres overskud i skattely. Det er moralsk forkasteligt, og det ødelægger det især for verdens fattigste, som ikke får adgang til skole, sundhed osv. Så derfor sætter vi fokus på Tour de Future, stop skattely, cykel med i din by.